Vi har fået Christian Gjesting ind i midtforsvaret på siden af Ian Marco Fogh. Og nu er det pludselig Danmark, der kan præsentere et garderhøjt midterforsvar. Og her overspiller kroaterne det danske forsvar og bringer så op på lige med Danmark. Christian Gjesting. Og her gør han det igen, Misanten. Jamen, han er så fantastisk god til at gå ud af, og det er meget, meget vigtigt for en bak, at han kan gøre sine fløje gode ved at gå ud af. Men meget svært detalje. Så er det også dejligt, hvis bakkerne også kan smide den derind. Og det har han altså kun, efter han kommer på banen, Christian Gjesting, og han fortsætter her anden halvleg. Hans tredje scoring, Danmark på 12-11. Vi skal sørge for at få vores baks brede igen. Og jeg skal da lov for, at Christian Gjesting, han har fået det rigtige ben ud af sengen i dag. I modsætning til kroaterne, når de spiller 5 mod 5, ja, så det hele kampen står imellem, det er, hvem der kan få det højeste. På det højeste tempo, det var da helt utroligt. Flot, flot. 6 skud, 6 mål. Det er stort set lige meget, hvad han rører ved i øjeblikket, Christian Gjesting. Så kommer der noget godt ud af det. Han er ellers hårdt presset her, Dominikovic. Der står Gjesting på denne kamp. Og spillet af Christian Gjesting, den skal være der. Det er den også. Igen er han fuldstændig frygtløs inden og udfordrer det kroatiske forsvar. Christian Gjesting trækker her en helt korrekt 2-0 udvisning. Vi har stadig 10 sekunder. Sådan. Ja da. Smuk dansk afslutning her i slutsekunderne. Og så skal vi også lige sige, at den store spiller set med de rød-hvide briller, det er ham her. Det var Christian Gjesting.